Den 3. oktober 1993 tog Jesper Janning en overdosis og døde. Finn Janning, hans lillebror, er taget på kirkegården for at besøge ham. Han føler, at det syn, vi har på narkomaner i dagens Danmark, er alt for kynisk. Jeg tror, der er mange, der ikke betragter narkomaner som mennesker. Altså det er ligesom, der bliver kørt nogle katte og hunde over i trafikken, og det gør ikke, at vi nedsætter trafikken. Det er narkomaner, de bliver ikke betragtet med samme værdighed som andre mennesker. De er ikke lige så meget værd. Vi har svært ved at sætte os ind i, at de også skal have pårørende, familier, venner, måske endda børn osv., som elsker dem og har brug for dem i deres liv. På Remelåsgade nummer 28 skulle Danmarks første fixerum være åbnet. Det var et tiltag af frivillige initiativtagere. Det var de her lokaler, der skulle have været åbnet 1. marts. Fixerummet var i strid med lokalplanen og nåede aldrig at åbne. Det var et sted, hvor narkomaner kunne fixe under kliniske forhold og ikke på gaden, samt få rådgivning og hjælp for personale. Dødstallet i øjeblikket er mellem 250 og 280. Nogle gange helt op på næsten 300. En passende mængde fixerum, som nok ligger der omkring 10 stykker, fordelt på udvalgte steder, kunne reducere det ned til 50-80 mennesker. Sundhedsstyrelsen skønner nu, at der er ca. 33.000 narkomaner i Danmark. Det er en stigning på næsten 20% de sidste 5 år. Det vil give væsentligt bedre forhold for alle involverede, og samtidig spare samfundet en rigtig masse penge. Men Dansk Folkeparti mener ikke, at fixerum er den rette måde at hjælpe narkomaner. Jeg er nået til den konklusion, at det ikke er fixerum, der skal gøre, at vi oplever færre dødsfald. Vi bibeholder narkomaner på det stof, de nu engang tager, og der mener jeg, at det er et skridt tilbage, at vi ikke ligesom siger, jamen skal vi ikke hjælpe dem i stedet for med at komme ud af det. Tilbage på kirkegården står Finn Janning og er skeptisk overfor, om samfundet overhovedet gider at hjælpe narkomaner. Det kan godt være, at vi kan hjælpe dem, redde dem, men who cares? Altså, de er ikke det samme værd som andre, så det er helt klart, at vi har en gradfordeling af, hvilke mennesker der er noget værd, og hvilke der ikke er.